Og her kommer vores vært, Niels Bacon Guttermann. Ja, jeg er så Niels Bacon Guttermann. Velkommen til mit helt nye talkshow, Venner eller Wienerbrød. Nu spørger jeg helt seriøst, kan jeg sige jer. Er det godt eller dårligt at have en kæreste, hvis det er en hest? Det skal vi have svar på i aften. Det svar får vi af aftenens gæst, Søren Ryge Pedersen. Velkommen til dig. Woohoo! Hej Niels. God aften, Søren. God aften. Du har nok taget noget hjemme bag med. Ja, det har jeg. Det er til Ja. dig. Nej, det var da rart at vide. Tusind tak skal du Du have. skal endelig tage for dig. Ja, Du må også godt få en af mine hjemmelavede lys. ja. Ja. Lad os da starte ud med det. Du er meget interesseret i stearinlys. Du støber stearinlys selv. Hvad er det? Hvad er det lige? Hvad er Ja. det, der gør det så interessant? Det er den voldsomme erotiske fornemmelse, det giver mig, når man hælder den ned i formen. Ja. Det synes Jo. jeg er dejligt. Og din stearinlys, de er lavet af et meget specielt materiale. Ja, det er fordi, jeg pisser ned i formen. Det brænder så dejligt. Det giver sådan en grøn skær. Ja. Du prøver at tage det der med hjem og tænde det. Det dufter også så dejligt, når man tænder det. Ja. Det gør det. Ja, der tabte jeg lige tråden her. Men lad os springe østligt videre til en af dine andre interesser. Baning. Ja. Hvad er det, der gør baning så interessant? Men det er fordi, at jeg synes, det er voldsomt erotisk at bage boller på andet side. Det tænder mig så dejligt, når man spiser det der andet side. Man kan også godt finde på at dyppe fingre ned i dejen, og der er rå andet side. Det smager så dejligt. Du Ja. skal endelig tage for dig. Ja, jeg godt. ved ikke, hvad det er. Skal jeg bare tage nogle bidder? Jeg synes, jeg kan mærke, at min mave er i oprør. Men ja, det finder jeg lige ud af en anden Du må gang. godt tage dem med hjem. Ja tak, smager dejligt. det vil jeg huske. Jeg har også nogle grise, der skal fodres. Det kommer vi lige ind på. Nej, det er fint. Det er rigtig godt. Nu kan jeg se, at du ikke har taget din pibe med i dag, men ellers så er det en af dine kæreste ejendele. Ja. Fortæl lidt om den. Jeg elsker min pibe. Mm. Ja. Hvorfor? Det minder mig så meget om, når man giver køerne og hestene et blowjob. Sådan at babben. Det er så dejligt. Det giver en dejlig fornemmelse. Og sådan et glat, det bliver våd. Mm-hmm. Den glinsende overflade, det er erotisk. Prøv den dag, du kan godt låne min pibe. Bare lige en babbel eller to. Ja. Ja, det... Du har ikke tænkt over, at der er mindreårige, der ser dette program, vel? De hører sgu ikke noget, de ikke ved i forvejen. Jeg har vist dem i min haveshow, hvordan det er. Ja, det kommer vi nemlig ind på nu. Din have og planter og blomster og sådan noget som sådan, det er faktisk det, du lever af. Ja. Og hvad er det, der gør, at jorden netop kalder på dig? Det er ikke så meget jorden, det er dyrene. Det er dyrene i min have. Okay? Ja, jeg kan godt lide at sætte små kameraer op, og så se det i videoen, når de er små, så søde i, at de parer sig. Det tænder mig voldsomt erotisk. Det giver mig en enorm sexlyst. Ja. Nå, men vi har et sidste spørgsmål her, som vi også lagde ud med. Er det godt eller dårligt at have en kæreste, hvis det er en hest? Det synes jeg er smukt. Det er smukt at kunne leve raceagtigt. Det er voldsomt erotisk. Hvis det opstemmer mig meget. Heste, de har sådan nogle lange... Nej. Det synes jeg også er en dejlig ting. Ja, det var så
aftenens udgave. Jeg vil gerne bede om at gå. Lige nu. Husk at spise noget med kager. De her med. Nej, dem det er til dig. Nej, dem vil jeg helst Vil du have dem så? Vil du have dem i kagerne? Er du sikker? Jeg springer over. Så går jeg hjem og laver nogle flere. Det var jo undskyld. Et lidt mislykket første program af Venner eller Wienerbrød, men vi vender tilbage i næste uge, hvor vi har en meget spændende gæst med. En ny spændende gæst. En måske knap så erotisk, nemlig Jørgen Let. Tak for i aften. Jeg er en rød agurk.